Der er meget grund til at protestere over, at krigene i Irak og Afghanistan fortsætter. Den krig, den skulle for det første aldrig have været i gang, og vi skal have den stoppet hurtigst muligt, så en fredelig udvikling i både Irak og Afghanistan får en chance. Det var blodig alvor tirsdag eftermiddag i gågaden, da foreningen Nej til Krig lavede reklame for en international demonstration den 15. marts mod krigene i Irak og Afghanistan. Nogle af os agerer døde irakere og døde mennesker fra Afghanistan for at få folk til at stoppe op et øjeblik og tænke over, hvad det egentlig er for en krig, som vi har soldater med i Afghanistan, og hvad det egentlig er for en krig, som Danmark har bidraget til og også stadigvæk støtter i Irak. Hvordan er det at være død? Det er koldt, og det er klistrende. Det klistrer meget. Det her sirup-ting. Blod. Men hvad skal vi med det? Altså... Hvad vi skal med det her? Ja. Vi skal vise dem, der er i Odense, at der er irakere, der dør hver evig eneste dag, men vi får det slet ikke at vide i medierne. Nej til Krig mener, at de største problemer i både Irak og Afghanistan er tilstedeværelsen af fremmede soldater, og det, at man lokalt i de lande støtter ledere, der er mere interesseret i deres egen magt, end deres folks ve og vel. Vi støtter krigsherrer, og vi støtter korrupte ledere, og det fører ikke til demokrati. Det er 2 år siden, der har været valg i Afghanistan, og det afghanske parlament gør ingenting. Og jeg tror, at det, der sker nu, det er, at afghanerne de er ved at miste tålmodigheden. De har faktisk været rimelig tålmodige i lang tid, og de har også set positivt på det, at Danmark og NATO og USA var der. Men den støtte, den svinder ind. Til gengæld så støtter de desværre Taliban, som jo kæmper mod besættelsesmagten. Og det er enormt uheldigt. Og jeg tror jo før, at tropperne kommer hjem, desto før kommer afghanerne til selv at afgøre, hvad der skal ske i deres eget land. Det var måske ikke særlig godt lavet, det der. Nej til Krig vil gerne have de danske soldater ud af Afghanistan, både fordi de er imod dansk krigsdeltagelse, men også fordi de mener, at en militær tilstedeværelse forhindrer den genopbygning af landet, man ser som den vigtigste opgave. Man kan godt yde humanitær hjælp, man kan også yde hjælp til genopbygning, uden at have noget at gøre med besættelsesmagten eller soldater eller så videre. Man kan gøre det, hvis man samarbejder med lokale afghanske grupper og får det i gang. Det sker, og det sker også med gode resultater, men det sker ikke i ret stor udstrækning, og det sker slet ikke fra vores side af. Det er små nødhjælpsorganisationer og små organisationer, som hjælper afghanerne på deres egne betingelser. Det kan man godt, og det kan man også i Irak, og det sker også. Men der er bare ikke ret mange, der gør det. Og har man fået blod på tanden, opfordrer Nej til Krig så mange som muligt til at møde op til demonstrationen den 15. marts kl. 13 på Flakhaven i Odense. Jeg ved ikke, hvor store demonstrationerne bliver. Jeg synes bare, at vi har masser af argumenter, og vi ved jo også, at modstand mod Irak-krigen, især også Afghanistan-krigen, der er et flertal i befolkningerne i Danmark, i England, i USA, i Afghanistan og i Irak, som ikke ønsker den krig. Og jeg synes, vi har et demokratisk problem, hvis ikke at vi holder fast i det, og hvis ikke vi forsøger at rejse debatten og gøre Fogh ansvarlig for noget af det, han har været med til at sætte i gang.